Yes, nu går vi videre til tilløbet og indspringet. Som vi allerede har set på optagelsen, så udføres tilløbet efterfulgt af et indspring til den her overstegsbevægelse. Og tilløbet, det er for at tilføre kroppen noget bevægelsesenergi fremad, som derefter omsættes til noget bevægelsesenergi opad, som vi kan se her. Og måden det sker på, det er ved at man udfører en stemstilling, som kommer her. Og stemstillingen, den er for at modvirke kroppens fremadbevægelse og til at presse kroppen opad. Og hastigheden for tilløbet, det bestemmes af hvor meget energi den her overstegsbevægelse kræver. Som regel er det sådan, at tilløbshastigheden den tiltager gradvist fra starten og hen mod afsætsredskabet. Nu skal vi kigge på indspringet, som vi allerede kan se herover. Og indspringet, det burde udføres med armene bagud, som dårligt ses her. Og benene strækkes, så de er i vinkel med afsætsredskabet, og det kan vi se herover. Går lige tak tilbage. Sådan der. På vej mod minitrampolin indhenter det ene ben hurtigt det andet til landing med samlet ben på trampolin. Skal vi se her. Det ene ben, det svinges frem hurtigt, så man lander med samlet ben. Og herfra burde man svinge armene frem til høj række, som vi kan se her. Så der opnås en større energi. Og den her energi, den er lige med kraften gange strækning. Og formlen kan vi se lige her. A, det står for energien, og den er lige med kraften gange strækning. Benene skal være strækte, når man udfører den her stemstilling, og benene skal være strækte i kontaktøjeblikket med afsætsredskab. Og kroppen skal være bagudlænet. Så kroppens tyngdelinje træffer minitrampolin bag afsætspunktet. Som vi kan se her, så er hoften bøjet. I indspringet skal banen for kroppens tyngdepunkt bevæge sig mindst muligt opad, da det er vigtigt, at kroppens horisontale hastighed er høj, når fødder møder minitrampolin. Vi tager lige et sidste kig på bevægelsen. Herover har vi tilløbet og indspringet, stemstilling, hvorefter bevægelsesenergien fremad omsættes til bevægelsesenergi opad. Og litteraturen, vi har benyttet til denne bevægelsesanalyse, det er følgende, som vi kan se her på højre side. Og vi siger tak for nu.